Ja, så har jeg fået nyt hjemmevideokamera til halv pris. Jeg skulle nok have taget et til fuld pris. Oh, oh, jeg laver gag. Jeg er tilbage. Jeg hiver folk i benet. Jeg er sjov på mange måder. Jeg kører langstrakt arm, jeg kører bøjet arm, jeg kører strakt, jeg kører bøjet. Så var der dagens armbøjning. Og velkommen til. Her er der øjenkontakt. Her er der ikke. Her ser jeg mig selv. Her ser jeg dig. Her ser jeg mig selv. Her ser du mig. Det er fordi, jeg har en lille tilhørende skærm, nu peger på den, det kan man ikke se. Her kan du se det, men der peger jeg faktisk ikke på skærmen. Det ligner det, men her peger jeg i linsen. Nu kigger jeg i linsen, nu kigger jeg over på mig selv på skærmen. Det kan virkelig være underligt, hvis man er et almindeligt menneske, og det er derfor, jeg lige tager mig tid til at lære dig lidt om kamerateknik, vinkler, blikretninger, akser, gyldne snit. Nu er du forberedt og veludrustet til en tur på filmskolen. Og jamen rigtig hjertelig velkommen, eller velkommen kan man måske heller ikke sige til en film, velkommen, kom ind i filmen, tak fordi du kigger med, det kunne jeg sige, eller igen, også sådan lidt, der kommer ikke til at ske så meget, der sidder en mand og kigger en linse, tak for, her er en film, også rimelig åbenlyst, kukuk, så langt vil jeg gå, kukuk, jeg trækker en kukuk og ingen højere, så mødes vi om det, kukuk. Og tak til alle, der var inde på realen over på Fanø fra forskellige egne af landet. Tilrejsende, jublende, festende, dejlige aftener havde vi. Sjov shows, godt publikum, fedt lokale. Masser af impro, spas og løjer. Så tak til alle jer, der støttede op, og tak for jeres positive tilbagemeldinger også. Jeg beklager, jeg har slettet nogle af indlæggene, men det er altså dem, der bliver sådan konkrete i, hvad så han, kan du huske den der med, hvor mange der skal til at skifte en bære, og så svarer du, ja, jeg kan godt huske det, men der er altså folk, der ikke har set det endnu, som nysgerrighed læser og tænker, fuck, den havde jeg glædet mig til at se. Det er lidt ligesom, synes jeg, uden at sige, at jeg er på samme underholdningsniveau som en fodboldkamp, så er det dog lidt det samme med, at en joke skal være overraskende i slutningen. Så vel som en fodboldkamp, hvis man har optaget noget hjemme på VHS og skynder sig hjem, så orker man ikke for at sige, har du hørt om Sverige? Og på samme måde er det altså også med en joke. Den er kun sjov en gang. Så kan ikke være sød og lade være at citere direkte fra showet. Man kan jo bare give et lille hint, eller bare sige fedt show, eller lortet show. Man behøver ikke at skrive halvdelen af det, synes jeg. Det var bare en lille. Og derfor jeg beklager, at jeg har slettet venlige og søde og rare indlæg. Det var ikke, fordi jeg ikke satte pris på alt, hvad der blev sagt. Lige bortset fra mine jokes, dem må man godt lade være at bringe videre. Det synes jeg. Skal vi ikke prøve at have lidt omsorg for dem, der har købt billet? Det er jo også rigtig mange, så tak til jer, og velkommen til showet. Der kan jeg sige velkommen, når I kommer ind. Jeg sidder herhjemme og skriver nu, og jeg lover, at der bliver lagt et godt stykke arbejde i. Det bliver pokker sjov, lover. I kan næsten se på mit ansigt, hvor sjovt det bliver. Så sjovt. Men det er. Nu er det kun fordi jeg er træt, fordi jeg har skrevet jokes hele dagen. Min finger bløder, det kan man ikke se nu. Jeg kører på pumperne. Eller ikke på pumperne, jeg kører på honning. Det her honning har jeg spist det hele dagen. Honning, en lille smule søvn, et kvarter søvn, og så masser af jokes. Det er det, jeg kører på nu. Honning, søvn og jokes. Og ikke nødvendigvis i den rækkefølge. Det er ligesom sten, saks, papir. Det skifter honning, hov, søvn, hov, joke. Hey, honning, honning igen, joke, søvn. Honning, honning, søvn, joke. Og sådan kører det bare. Andre tror måske også, at jeg bare har haft en gigakanyle med coke inde i øjet, fordi jeg begynder at sidde og vrøvle om honning og søvn. Men det har jeg fremkomstalt ikke. Det er som sagt søvnunderskud og honning, og så fucking jokes, hvad kan jeg sige? Lurer. Det er en farlig cocktail. Nogle gange så tager jeg også en tår af den her sodavand, som er tom. Så. Ja, sådan laver jeg impro med ting, jeg finder på mit bord. Det bliver det ikke sjovere af. Jeg ved bare ikke helt, hvordan jeg skal afslutte det her. Det er lang tid siden, jeg har lavet et lille cam, som det hedder i ungdommens sprog. En lille filmsnas. Så nu vil jeg bare lige gøre det igen og sige, at jeg lever stadigvæk, men jeg er gået i arbejdslejr. Det er derfor, jeg måske ikke er så aktiv på fjesens bog. Men men det er godt. No news is good news. Er det ikke sådan, man siger? Jeg har aldrig hørt nogen sige det, men jeg tror godt, man kan sige det. Og ellers så kan man få en vasker i hånden. Glædelig pinse, eller kukuk.